Hej, jeg vil gerne i den her video vise, hvordan min tegnerejse den har været. Jeg har startet ud med at finde billeder af heste, jeg godt kunne lide. I det der tilfælde her er det min egen hest, Bianca. Så har jeg taget noget papir, hvor man kan se igennem. Det her, det er noget, som kunstnere de bruger. Du kan også bruge bagepapir, printerpapir eller hvad du nu har. Så har jeg taget en almindelig blyant. Det behøver ikke at være et bestemt mærke. Nu havde jeg bare lige denne her. Men det kan være en hvilken som helst blyant. Det skal bare være en blyant. Det skal ikke være kuglepen eller noget. Så kan du så se her, at vi kan stadig se hesten. Så gør jeg bare det, at jeg tegner linjen op her. Så kan man jo selv bestemme, jamen vil man hovedtøj med, eller vil man ikke. Selvfølgelig er det vigtigt, at man lige har aftegningen med. Men her der siger vi så, jamen vi vil ikke have hovedtøj med. Jamen så tegner vi bare igennem. Og nu kan det jo godt være sådan lidt tricky at lige se, jamen, hvor går linjen hen, fordi at det er jo en billede. Men så tegner vi bare videre. Og så kommer vi her op til kinden. Og ned her. Så skal vi også lige have halsen med. Jeg plejer at gøre det, altså de mørkeste skygger tegner jeg ind. Så jeg ved for eksempel, jamen der går en linje her. Og vi har en linje her. Og den går som regel herned. Vi har også en linje her. Så har vi jo selvfølgelig nakken på hesten. Den skal selvfølgelig også have sin man med ind. Sådan. Og så skal vi jo lige tegne resten ind her også. Nu kan jeg jo gøre det lidt hurtigt, fordi jeg kender jo hesten og ved, hvordan den ser ud. Så jeg ved jo, hvordan en hest er bygget op. Så har vi øjet herinde. Den tegner vi bare lige sådan der. Vi har lige nogle linjer, vi lige skal have tegnet ind. Jeg ved for eksempel, om kinden den går, hvis hun tjekker hertil. Så mangler vi lige herned. Og så har vi jo egentlig hesten tegnet ind. Eller tegnet over på det her. Vi skal lige huske næsen her også. Og hvis man går op i detaljer, jamen så tegner også de forskellige farver der. Så lige nu, der har vi jo Bianca på det her. Så kan vi jo så tage billedet væk. Så har jeg lige fundet noget papir. Lige nu der bruger jeg noget, der hedder Paint On, som er lidt noget mere kraftigere papir. Men du kan sagtens bruge printerpapir til det her. Så finder jeg lige. Vi tegnede jo det her fra. Jeg har glemt noget. Det tegner jeg ind. Jeg var sikker på, at du ikke har glemt noget, når du tracer. Men nu har vi hesten her, og vi tegnede den her vej for billedet af. Så vender vi den om, så du har det, du har tegnet på den anden side. Vi gør sådan der inde under videoen, sådan her. Jeg vil anbefale, at I taper det,
til hvad du nu har. Altså tape det ikke fast på papiret, fordi så river du papiret stykker, men sådan at det her det er på plads, fordi lige nu der har jeg det bare løs, og det kan jo nemt bevæge sig. Men nu har vi på den her side, så tager jeg blyanten igen, og så tegner jeg henover. Og det gør jo ikke noget, vi tegner ud over, fordi lige nu der er vi ikke på selve papiret. Vi er stadigvæk på det gennemsigtige. Og jeg trykker sådan medium hårdt, det vil sige, at jeg trykker ikke hårdt. Og jeg trykker heller ikke sådan helt vildt lidt. Det skal være sådan, at jeg tror, at den linje, jeg har tegnet, at den kommer ned. Og så bliver vi jo bare ved. Nu går jeg da lige lidt hurtigt, fordi jeg er vant til det. Men jeg vil anbefale, at man tager sin tid og... Ja, sådan at man er sikker på, at det hele kommer med. Fordi det handler ikke om at være hurtig. Det handler om, at man er tilfreds med det, man laver. Og man bliver altså ikke perfekt den første gang, man gør det. Det tager tid at lære. Det her, det behøver man ikke at gøre sådan over hele hesten. Det vigtigste er bare, at du har linjen. Fordi der, hvor du ikke har tegnet noget, jamen det kommer jo bare ikke med. Sådan der. Så tager jeg så det gennemsigtige papir væk. Og så som du kan se her, jamen så har vi jo så svagt en linje fra hesten af. Jeg vil gøre det, at jeg vil tage en blyant bare lidt over. Og så vil jeg så begynde at tegne linjen ind. At bruge den her måde, der er der mange, der siger, det er snyd og alle de her ting. Men det er det altså ikke. Det er en redskab. Og det er altså en god redskab til at lære omkring, jamen, hvordan er hesten bygget på. Jamen vi kan jo se, jamen heroppe, der har vi sådan en lille bue. Og så går den en lige streg ned, nærmest lige streg. Og så kommer, mulen så hernede. Også grunden til, at jeg tegner det her ind, det er, at hvis jeg ikke gør det, jamen så jo mere jeg holder hånden over den, jamen så forsvinder den her svage linje. Så lærer man også lige, jamen kende, den er jo faktisk ret stor på en hest. Ja, den her store stykke her, jamen det er hesten. Og så tager vi øjet ind. Jamen øjet, den er jo ikke bare rund eller et eller andet, jamen den er faktisk sådan en aflang rund cirkel. Så har vi en knogle her. Vi har det lyse brune og det mørke brune, der så er nødt hinanden der. Så har vi en halsen og bringen. Og selvfølgelig så skal hesten jo lige have nogle ører. Og så fordi det er blæst meget den dag, jamen så har vi jo lige noget flyvende man og noget flyvende pandalok. Og så skal vi jo lige have nakken ind. Og ved jeg nu har gjort det, jamen så er jeg faktisk klar til at arbejde videre.
Jeg vil bare gerne vise jer lige, hvordan kan man egentlig tegne hest? Hvordan kan man øve sig i at lære om hestens bygning? Det her, det er jo den måde, jeg lærte det på. Da jeg var yngre, der havde vi Wendy-plade. Tog jeg bagepapir, fordi det havde man jo altid i huset. Så tog man bagepapir og brugte det, ligesom jeg lige har vist jer. Og det der med at lære at tegne, det tager altså mange år. Jeg startede, da jeg var 12-13 år, og jeg er 31 nu. Så jeg håber, I vil have noget sjovt med det. Og jeg glæder mig til at se jeres udvikling. Tak fordi I kiggede, og have en god dag.